Okay. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har lagt en video op og sådan noget. Og det er simpelthen, jeg lige skulle gå rundt og tænke over det der med det jeg var kidnappet i Rones Brutters kælder. Men det er egentlig bare lige ved at informere jer om den her video. Og det er sådan et virkelig hear me out moment. Men nu på fredag, den 29. Der det er hårdt. Der kommer der alle mine sange op på Spotify. Undtagen en sang. Og det er simpelthen fordi, at Nicky Nopgaard, han har sagsøgt mig. Han har simpelthen sagsøgt mig på grund af B til Gud-sangen. Så den kan desværre ikke komme op. Altså, det var en ret stor retssag og sådan noget. Når der lige var i nyhederne, ligesom det der Amber Heard og ham der Johnny Depp, eller hvad fanden hed. Alle mine sange op nu på fredag, 29. i 9. Så det vil betyde rigtig meget, hvis I kunne gå ind og lytte til den, så jeg kunne tjene nogle penge på det. Fordi jeg har altså virkelig brug for de penge til den der, sådan sagt, jeg skylder Nicky Nopgaard ret mange penge. Så jeg har altså virkelig brug for, at I går ind og lytter til min sang. Tak skal I have for i forvejen, fordi jeg selvfølgelig kommer jeg til det. Jeg kommer til at tjene skejs på det. Jeg er jo Danmarks største musiker. Så jeg vil bare lige sige tusind tak for al støtten, som jeg har fået igennem min mange års YouTube-karriere. Så var der også ikke så meget mere at sige end gå ind og lytte til den 29. i 9. Eller det er et helt album med alle mine sange. Ja, selvfølgelig, udover B til Gud. Men det har vi lige snakket om, så det er ikke nogen grund til at gøre det deformerende igen. Så hopper jeg bare ind til de heste der, og jeg er bange for heste. Så gør mig den store tjeneste og gå ind og lytte til den. Så jeg bliver rigtig glad. Og alle ved, en glad Benjamin B. er forhåbentlig ikke nede i en kælder. Altså hvis der er mælk, så er han. Men nu bliver det bare lidt akavet lidt langt. Så jeg tror, jeg vil sige hej og husk på, man må godt dem op, så længe man gør det sammen.